Okay, alle sammen. Nu kommer Jesper lige med 3 frispark, hvor han skal ramme. Med de her 3 bolde. Det der er mål. Det bliver svært. Prøv lige at vente. Elendigt. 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 Og basketbold. Det kunne han alligevel godt finde ud af. Nu viser vi lige vores ordentlige syge skills med en hoppebold. Okay, Jesper, her. Fuck, du ringer. Hallo, ikke så hårdt, så kan jeg ikke gribe den. Op for helvede. Hoppebold. Wow, jeg greb den. Fuck, det er svært at filme og kaste med en hoppebold samtidig. Kom nu. Han ramte alligevel. Så elendig. Altså kom tættere på at jonglere med den, så man kan ikke se det helt. Okay. Ram målet. Det er elendigt. Okay, kom så Jesper, der kommer på YouTube. Så misser du også. Okay, det er nok det.